ready for the park, motherfucker. Det er godt at se jer, I har været savnet. Man kunne ikke ønske sig et bedre publikum. Jeg følte glæden, da jeg gik ud i dette rum. Forreste række, I er så frække. Det må være jeres fuldtidsarbejde. Individerne ude i siderne er vilde som vejret på Hebriderne. Jeg er i midten, så for der gang i den. Bevæger jeg sprødt i takt til musikken. Der er færrest, helt ned bagerst. Alligevel hersker der ren kaos. MARVELOUSMOSELL. Sammensætning af bogstaver er synonym med rap-talegaver. Mange mennesker kommer hen og snakker, vifter med flasker og cigaretpakker. Byder mig smøger, mens de giver mig props. Men jeg ryger ikke, det eneste jeg ryger er til tops. Klar skærende, holder mig på tæerne. Top positioner får man ikke forærende. Bryder barriererne, springer over gærerne. Skål for fremtiden, skænker vi bærerne. Jeg skal nok piske stemningen op som en ballrock. Rimen er skrappe, fødderne er rappe. Kom til mit show, hvis I nyder at klappe. Min daglig dag undergik en forvandling. Jeg gik fra rengøring til at få god behandling. Må jeg bede om isterninger i min juice? Besvare spørgsmål i interviews. Mosel, hvad skal der egentlig til for at blive berømt? Hvad er det vigtigste? Det er godt at blive hørt, godt at blive set. Men at rocke bygningen er første prioritet. Jeg tværer mikrofonen til mos. Smiger mig ind på crowden med ros. Dig, flot frisyr. Dig, pæne øreringe, det må have været dyre. Der er ting, jeg har lyst til at vise. Min rap kan smadre en ølandsflise. Forfriskende som en kølig brise. Og det at se så seriøs ekspertise. Klar skærende, holder mig på tæerne. Top positioner får man ikke forærende. Bryder barriererne, springer over gærerne. Skål for fremtiden, skænker vi bærerne. I mit domicil, på lædersofaen, holder jeg lav profil. Venter bare på, telefonen ringer. Glæder mig, for jeg ved, hvad det bringer. Endnu et spillejob, endnu en portion. Knitrende sædler ind på kontoren. Jeg ifører mig et par solbriller, for jeg står tit, hvor solen briller. Backstage er der snacks og snold. Salsa, dip, hummus, en masse alkohol. I dag er det stærkeste, jeg vil snuppe. En krydret kartoffel er...